Hej, her kan du se, hvordan du bestiller billetter til Ferie-Fritid-messen med udstillerabat. Du kan købe billetten igennem os til 30 kroner for voksne og 15 kroner for børn. Det er vigtigt, at du vælger den dag, du ønsker at besøge udstillingen i menuen øverst. Herefter vælges, hvor mange billetter du ønsker. Og herover i højre kolonne vælger man, om det skal være voksne eller børn. Herefter skal du udfylde dit navn, adresse, postnummer, telefon og en e-mail. Det er vigtigt, at e-mailen er korrekt, da det er hertil billetterne bliver sendt. Firmanavn og firma CVR skal ikke udfyldes. Du kontrollerer, at alle indtastninger er korrekte, har flueben i print selv og accepterer salgs- og leveringsbetingelserne. Du bliver nu sendt videre til betalingssiden, og i det øjeblik du vælger f.eks. dankort, indtaster kortnummer osv. og udfører betaling, får du kort efter en e-mail med de bestilte billetter. Billetterne printes ud og medbringes ved indgangen. Tak.